Hej, og i dag så skal vi lige spille et survival, som I kan se. Og jeg er lige i gang med at hugge noget træ sådan, til at bygge et hus. Men så håber vi det hus, det... Ej, hvad laver jeg? At det kommer til at se flot ud. Men jeg skal lave det ude på vand, fordi jeg startede i en jungle. Så der er ikke ret meget plads i en jungle. Jeg kan se, at der er en lille sø der. Det er den, jeg skal bygge ned på. Det kan ikke engang tæt godt regne ud. Så nu tror jeg, at vi har nok træ til bunden af huset. Det kan godt være, at det her hus det kommer til at se lidt grimt ud. Men det er da det bedste, vi kan gøre. Nu har jeg skudt her. Det havde vist slet ikke nok til bunden. Vi skal bruge meget mere træ. Så må vi op og hugge noget mere. Så. Den skal jo ikke stå der. Den der skal også lige hugges. Så. Jeg tænker lige, vi skal noget mine noget. Her var der vist en lille mine. Nej, et skelet. Ej. Er der været et skelet? Det er vi slet ikke klar til. Så jeg prøver, hvad vi er der. Sådan. Og så lige 3 mere. Nej, så lige 2 mere, fordi vi skal også have et sværd. Så. Skal vi op og bygge. Ej, nu kan jeg ikke engang komme op. Og vi må ikke spise det her melon, fordi det er rigtig sjældent. Så vi har ikke rigtig lige noget at spise lige nu. Fik jeg noget? Nej, det var et skidt. Hov. Lær. Nå. Er der nogle kyllinger? Jeg kan høre nogle kyllinger. Hvor er I? Ej, ja. Det er godt, de har lagt æg. Ej, så er de bare sparet inden. Ej, det går jo slet ikke. Slet ikke. Så jeg må desværre nødt til at dræbe det. Nej, bliv der. Aha. Måske har jeg en lille idé her. Jeg skal bare lige hugge den her. Så laver jeg en lille hønefarm. Nej. Bliv. Du skal derned igen. Jeg skulle aldrig have hugget dig ud. Så må vi nødt til at nakke dem. Ja, I ligger nogle rigtig flotte æg. Så er den anden gang tæt bare væk. Nej. Så. Jeg fik 4 hønseukser. Eller hvad hedder det? Røvkylling. Okay. Nu skal vi lige have nogle ting. Sådan der. Vi skal lige have et sværd. Stensværd. Og så skal vi også lige have en stenhakke. Og så skal vi også lige have en stenøkse. Så. Jeg tænker lige, vi skal lave os lille egen mine her. Fordi ellers så dør vi vist af de zombier. Jeg ved ikke lige, om vi kan det. Jo, det kunne vi vist godt.
så den ikke græder ned. Så. Så skal vi bare lige en tak længere ned. Sådan der. Nu kan vi mine. Det vil blive nat. Jeg må skynde mig bare at lave noget, så jeg kan være inde i mit lille hus. Så, det er vist nok. Og jeg tænker bare, at jeg skal lave et lille bitte hus nu. Nå, jeg troede lige, det ville blive nat. Det er det vist ikke. Nej. Det kan det egentlig godt være. Muren den bliver bare sådan. Hov. Sådan der. Ej, det var meningen, vi skulle have en ovn. Så gør jeg noget mere. Det er fordi, det er så mørkt hernede. Jeg troede, det var nat. Jeg kunne høre en spejder. Så jeg tænker, jeg skal til at begynde. Så. Hvad var det endnu, jeg skulle bygge den ovn? Så. Den skal ikke stå der. Nej, det vil blive nat. Nej. Det går jo ikke. Vi er nødt til at lave sådan et lille jordhus her. Bare lige hjørnet. Det blev vist ikke til et jordhus. Nej, vi skal ikke bruge det på det der. Vi skulle have lavet en skov. Det skulle vi. De kommer. Jeg er klar. Jeg er fuldstændig klar på dem. Men jeg har bare ikke lige noget. Jeg skal have nogle træ, inden de kommer. Inden alle tingene kommer. Er de værste? De vil da komme. Mand. Så. Skal jeg lige lave det om til det der. Og så lige halvdelen i. Og så lige sådan der. Hov. Sådan. Og så skulle vi have det her i. Så kan vi lige stå her. Og vente. Hvor er de? Så kan jeg flække dem med mit stensværd. Det er rigtig smukt. 2 kyllinger. Men så skal jeg vist lige ud fra mit lille hus. Jeg tænker, jeg skal finde nogle høns. Høns. Hvor er I? Ej, jeg skulle bare have brugt det frø. Det følte jo efter. En creeper. Jeg kan godt nakke den. Jeg kan godt nakke en creeper med et stensværd. Det tror jeg godt, jeg kan. Hvor er den? Ellers dør jeg bare. Det går jo ikke. Vi skal ikke dø. Ja, jeg fik den. Ja, jeg er blevet en monsterjæger. Juhu. Nu er jeg god til at jage monster. Nu ved vi det, hvordan det skal gøres. Hvor er I kyllinger? Jeg tænker, vi skal lave en lille farm. Til brød. Så kan vi det mindste overleve. Sådan der. Nej. Så laver vi den lige herude, så får de også vand. Så. Vi skal lige have en le. Hvor er der et stykke træ der?
Kom nu. Jeg kunne også bare have brugt min økse. Det tænkte jeg ikke lige på. Nå. Så kan jeg lave en Nej. Hvad er det, jeg laver? Jeg skal jo lave dem der og så der. Jeg kan bare høre, at den edderkop, den kommer nærmere. Så. Her er lige en lille ødefarm. Det skal nok blive større, tænker jeg. Er der ikke et får et eller andet sted? Prøv at gå derhen og se, hvad det for. Eller løbe derhen. Fordi jeg skal have en seng, så jeg ikke bliver dræbt. Her er der gris. Yes. Og kyllinger. Men det er jo ikke det, vi lige har brug for lige nu. Og gris, det har jeg vist sagt. Dem skal jeg have. Dem har vi brug for. Hvor mange fik vi lige? 10. Det var meget. Er der ikke nogen får? Et skelet, er der det? Jo, der var der får. Så. Nu skal vi bare lige dræbe dem her får. Eller vi skal bare dræbe 3, og så skal vi hjem. Hvis jeg overhovedet kan finde vejen hjem. Tror jeg godt, jeg kan. Kør. De kommer. Alle sammen, de kommer. Monstrene, de kommer. Kommer der ikke en creeper? Nå, jeg er for langt væk, heldigvis. Til de kan se mig. En endermand. Jeg hader dem. Så. Kyllinger, I må klare jer selv, selvom jeg skal bruge jer. Jeg finder jer bare på et andet tidspunkt. Men ikke lige nu. Var det her, hvor vi boede? Ja, det var det. Det var lige herovre. Nu mangler jeg godt nok også noget. Har vi noget træ? Nej. Vi mangler noget. Det kan vi lige hugge. Bare lige hurtigt. Så skal det hugges. Så. Nu er det hugget. Jeg tænker lige, vi skal hugge. Hvad var det nu, vi skulle? Ja, nu har jeg glemt det igen. Nej, vi skal lave en seng. Så. Nu kan jeg sove. Så laver jeg den bare herude. Så. Så sover vi. Nu er det morgen. Så skal vi hugge dem her ting. Hugge. Nej, jeg skal have noget mad. Jam. Så. Så skal jeg lige hugge dem her ting. Så. Jeg vil have det hugget. Så kan vi vist lige lave lidt videre på huset. Inden det bliver nat igen. Så. Nu skal vi lige have jorden frem. Nej, det skulle vi ikke. Det var træet, vi skulle frem. Bare skør. 1, 2, 3. Så kan vi hugge nogle træer. Hugge. Jeg har jo godt nok meget træ. Så.
Nu har vi lige hugget et helt træ. Hvor meget kan man få det? Det kan man få meget af. Bare vildt hugge sådan et lille træ. Hvis det bliver bare sådan et lille aflangt hus. Er det aflangt? Ja, det er det. Så er vi godt i gang. Så skal vi hugge et træ mere. Det tager godt nok lang tid at bygge et lille hus. Især for mig. Hugge. Det var et stort træ. Men vi skal kun have de små træer. Så. Og så hugger vi lige der. Sådan der. Vi kan også... Nej, det kan vi ikke tage. Vi kan tage det her. Det er jo et almindeligt egetræ. Det skal vi bruge. Egetræ, det er bare det flotteste træ. Og et tegetræ. Der er godt nok mange egetræer her. Det er jo også bare dejligt. Wow. Nu begynder de at blive lidt store, som de ikke skal blive. De skal være små. Heller ikke i den her størrelse, fordi jeg kan ikke nå helt derop. Så jeg er nødt til at bruge det igen. Så. Ja, det er hugget. Et stykke træ mere. Så. Nu får vi meget træ. Jeg tror, det er godt nok også stort. Det tager bare så lang tid. Nej, det gider vi ikke vente på. Så er det nemmere sådan her. Så. Vi skulle lave det ud af et jungletræ. Så. Skal vi bygge videre på huset. Så har jeg i hvert fald også en stor sø, som jeg kan bade i. Måske skal vi lige bygge en lille båd. Så kan vi sejle den i vores lille sø. Hvis den ikke bliver smadret. Så. Vi skal lige lave huset færdigt. Jeg tror ikke, det tager ret lang tid mere. Tror jeg altså ikke. Så det var bare godt. Nu skal vi ned og mine noget. Vi skal vist også lige sætte ned i ovnen. Vi stiller vores lille ovn her, og sengen der. Og så crafting table lige ved siden af ovnen. Nej! Så. Hvor bliver det her bare et flot hus. Jeg tror ikke, der er zombier her noget mere. Så kan vi godt hugge. Hvornår finder vi noget jern? Måske kan vi gå videre ned, og så finder vi noget. Wow. Der er langt. Vi gider ikke dernede. Men der er jo jern. Eller det er guld. Nej, det er jern. Wow. Wow, der er meget jern her. Ha. Det er jo lige det, vi skal bruge.
Det er vores lykkedag, det her. Så kan vi hugge jern. Og kul, det er jo lige det, vi har brug for. Alle de her ting, vi har brug for, er jo lige her. Det er jo bare det bedste. Det er jo den bedste mine, det her, man kan få. Så er det garanteret, at der stiger lidt længere nedad. Når der er det her, så er der også stiger. Det gætter jeg på. Men så langt er vi slet ikke noget endnu. Så. Er der mere jern? Ja, her var der noget mere. Og 14 jern. Det er godt nok også meget. Hvor meget fik vi nu? Vi fik 18. Vi kan lige lidt længere nedad. Hvis den var så langt. Vi skal jo have noget kul. Det er jo bare godt at have kul. Jeg tænker lige, når vi har hugget det her kul, så skal vi gå lidt længere nedad. Ikke længere, fordi så kommer der zombier. Hvor meget kul har vi? 16. Jeg går bare resten af det her. Der er jo godt nok meget her. Kul. Og jern. Altså. Ej. Vi skal have noget mere jern. Den her gang var det ikke længere. Men der er jern. Så. Får vi lige noget mere jern. Og det var kun 2. Så har vi 20 jern. Vi skal have lidt mere jern. Før vi går op. Derinde er der jern. Hvorfor? Der er altid jern der, hvor der er zombier. Det forstår jeg ikke helt. Så. Er der nogle flere ting herinde? Abandoned mine. Hvor flot er den lige. Den går vi ned i, når vi får gode ting. Vi er jo bare så heldige. Jeg aner ikke, hvorfor vi er så heldige. Der arbejder også jern. Ha. Så skal jeg bygge helt derop for at få jern. Der var der godt nok langt op. Men det er jo jernen værd. Så. Vi har nok jern. Men vi skal lige have det her jern. Er der mere jern? Nej. Så kan vi lave jerngear. Allerede jerngear. Wow. Men vores hus det er stadigvæk ikke færdigt. Vi skulle have hugget noget mere cobblestone. Hvorfor tænkte vi ikke på det? I stedet for at bruge al tiden på det andet. Så. Kan jeg sove? Gennem lidt kan jeg sove. Nu kan jeg sove. Så er det dag igen. Så skal vi ned og mine noget. Nej, vi skal jo ikke bruge det på det der. Så skal vi hugge noget. Så kan vi hugge løs. For her der er meget af det. Jeg tænker, vi skal bruge en stack af det. Nej, måske 2. Nej, det kan vi hakke ikke holde til. Så går vi bare lige op efter en ny hakke. Det gør vi lige nu. Eller bare når den smadrer. Den er ikke smadret endnu.
Så smadrer den. Sådan. Hov, der var der kun 3 op. Det var jo ikke godt. Så må vi heller lige lave noget. Så. Vi skulle lave en hakke. Og så skal vi finde sådan et der træ. Og de er jo lige her. Og heldig kan man være. Man kan jo bare være rigtig heldig. Og hvordan vi skal lave en vej over til huset. Det skal være sådan en flot og pæn vej. Den er her. Den er ikke ret flot. Vi laver den bare sådan her. Så. Jeg tænker, vi skal lave vores dør lige her. Og vi tager vores ud. Så. Hvor langt er det her nu? Vi skal ned og hugge noget mere sten. Så. Wow. Ja, hvor er jeg god. Hvor er det der heldigt. Og så fik vi også lige lidt brosten. Så går vi videre. Og videre. For når kommer vi... det her det er jo ikke jernlag, så derfor vi ikke finder noget jern. Jeg tror heller ikke, det er kul. Så det er kun brosten og sådan noget andet, der er her. Så tænker jeg, at vi skal have det her. Nej, jo. Og bliver det her bare et flot hus. Nå ja, vi mangler et her. Stykke 3. Så. Er det her hus snart færdigt? Vi skal også have noget sand. Det hugger jeg lige. Og det skal være tynde glas. Fordi dem synes jeg, der er pænest. Det ved jeg jo ikke med jer. Det kan godt være, at I synes, at de tykke glas, at de er pænest. Det ved jeg jo ikke. Så. Der er vist en lille høne. Nu tror jeg, vi har nok glemt lidt. Så. Har vi ikke brændt det hele? Jo.
Og så skulle vi brænde noget mad, fordi vi har ikke noget mad, der er brændt. Hvad skal vi lave? Så venter vi bare lige. Eller kan vi lige lave noget? Jeg vil ikke gå ud og plante noget. Nogle rasker. Dem kan vi så plante herovre. Så skal der bare en række til. Hvor ligger der? Så græsker. Frø. Nej, det er vandmelon. Har jeg vist fejl. Så. Er de færdige nu? Det er fint, det her. Fino. Vi lader bare brænde resten. Så. Det her, det bliver da et flot hus. Rigtig flot. Så kan vi putte den her. Så den der. Så kan vi putte den der. Så. Nej, vi kan lave noget jern. Så får vi jernrustning. Så har vi jerngear. Og så har vi også et jernsværd til om natten. Vi skal også lige have en kiste eller to. Det skal stå lige her. Nå, det er færdigt. Så skal vi lige putte det her sand ind. Hvad kan vi nu gøre? Vi går ud og finder noget mad. Eller en hønsefarm. Så kan vi lige få nogle høns med hjem. Med et frø. Er de her stadig, eller er det kun kaninerne? Nej, de er stadig. Det var godt. Så skal vi hjem nu. 2, det er fint. Ja, det kommer til at tage lidt tid. Ej. Hvad lavede de der? Så, bare kom op, små høns. Så skal vi have hen. Ej, nej, du må ikke gå i vandet. Kom, vi skal herover. Så kommer det her til så lang tid, hvis jeg ikke skubber dem. Ej, hvad laver jeg? Jeg skal have et frø. Kom nu bare et lille frø. Der. I skal ikke parre jer endnu. Først når jeg har lavet en hønsefarm til jer. Så kom. Så skal vi op på land. Kom nu. Kan I ikke finde ud af at komme op på land? Så kom med mig. Fordi der begynder altså at komme zombier.
Zombier, de er rigtig farlige. Ej. Det er lige før jeg bare efterlader jer her. Kom nu. Prøv at se, jeg laver en hønsefarm lige her. Så. Nu tænker jeg, at jeg sætte det færdigt. Så lad mig se. Nej. Men noget af det der er det. Jeg tror, vi har nok her. Så sover vi lige. Hvor meget træ? Nej, hvor meget glas fik vi? 48. Tror jeg ikke, der er nok. Der skal vist også lige være en der. Altså. Voila. Hvor bliver den her bare... Hvor bliver det her hus bare flot. Ej, jeg havde ikke nok. Yes. Så. Sådan. Jeg har vist ikke nok. Spooky. Nå, hvor er de søde. Ser de bare søde ud. Så, høn. Nu er du fri igen. Der er ikke en lille zombie, der skal ride på dig. Du skal være fri. Et til. Så. Kom nu, vi venter. Vi venter. Så. Har jeg vist nok. Jeg tror, jeg slutter videoen af her. Og så vi ses. Men husk at give subscribe til min kanal, hvis I kan lide den. Og så like lige min video, hvis I kan lide mig. Hvis I dislike, så skriv lige i kommentaren hvorfor. Hej hej.